Så er vi ude på pisten. Og se, det er godt vejr. Sådan er det nogle gange her nede i Østrig. Men det her, det er det, som man kalder for en blå pist. Det er der, hvor man kører på skiene. Og nu skal vi prøve at komme ind i skiliften. Nogle skilifte, de er jo sådan nogle, som der, hvor man kan gå ind og sidde. Men der er også nogle, som der tit er på sådan nogle baner, hvor man kører, når man ikke er så stor. Som er sådan nogle træklifter. Det første, der sker, det er, at man skal igennem her. Hvor man lige skal scanne sit kort. Det sidder inde i armen. Der kan man. Og så når man kommer herover, så står der en mand, som du kan se, og hjælper, hvis man ikke er så god til det. Og så kommer der sådan en, man skal tage fat i. Dup! Og så kan jeg sætte mig på den. Jeg ved ikke, om man kan se. Man kan se, at jeg sidder hernede på den. Nede mellem mine ben. Det er sådan en rød en. Og så kører jeg ellers deroppe af. Kan man se, at jeg kører. Foran mig, der kører der nogle andre. Og der kan være, at der er en, der er faldet af. Det er meget sværere, hvis man skal stå på snowboard. Så det er godt, at vi starter med at stå på ski. Det kan man altid stå på snowboard en anden gang. Og denne her bane, der er her, det er sådan rigtig typisk en, man starter på at stå med. Så den er rigtig flad, der kan I se. Der er mange, der kører her. Der kommer vi også til at skulle stå op på det her bjerg, der hedder Maiskogel.